Ja, nu sidder I måske og undrer jer over, hvordan det kan være, men det skyld, det er fordi, at min bedste ven, Richard, han rejste 14 dage til Gran Canaria. Ja, det var allerede sidste sommer, han rejste, og så ude i lufthavnen, fordi jeg fulgte ham til lufthavnen, fordi så kunne jeg tage hans lille røde, det er sådan en bil, han har, kunne jeg tage med hjem. Og så opdagede jeg, da han stod ude i lufthavnen og kiggede sådan ned i sin tegnebog, fordi han skulle veksle nogle penge, så opdagede han, at nede i tegnebogen, der lå der sådan en lille om en firkant, hvor der står på den ene, et kort, hvor der stod mødetid og sted. Det havde jeg glemt, om jeg kunne klare det for ham, mens han var væk. Selvfølgelig. Han er min eneste ven. Og bedste. Og det jeg skulle klare for ham, mens han var væk, det var, at Richard, han var oppe på hospitalet, der var han donor og kom fast hvert halve år. Jeg har godt prøvet det før, og det gør temmelig ondt, sådan lige når de stikker. Og så, men når det nu er ens bedste ven, så et løfte er et løfte. Så fløj Richard. Men se, hvad jeg ikke vidste, det var, at Richard han var ikke bloddonor. Han var sådan en donor, der leverer sådan til damer, som ikke, men som så, og der er ikke noget sjovt ved det. Og så, men det vidste jeg jo ikke dengang. Altså, jeg troede bare, at jeg skulle hen og give blod. Altså, mødetid og sted, det stod på kortet. Så hen på hospitalet, afdeling F3, skilt, donorer. Jeg går ind, nydelig ældre sygeplejerske. Jeg lægger kortet. Goddag, Richard Andersen. Så er jeg klar med min halve liter. Så dame sygeplejersen, så hun smilede bare sådan op til mig sådan og sagde, nå da da. Jeg smilede jo så tilbage til hende og begyndte sådan at rulle det ene ærme op. Så sagde hun, nej, sagde hun, der er ledigt inde i aflukke nummer 14. Nå, det er måske ikke noget, de klarer herude. Det var det ikke. Så inde i aflukke 14, inde bag, der er sådan et, som man trækker, så man ikke kan kigge i et forhæng. Og derinde stod der bare sådan en briks, ikke? Og jeg ventede, der skete ikke noget. Så. Hallo? Kunne man få lidt assistance? Hallo? Er der slet ikke nogen, der kommer en herrestemme ind i rummet bagved, så længe vi skal høre på dit røveri? Så kom sygeplejersken farne sådan og trak det der forhæng til side og sagde, det kan de ikke være bekendt. Jørgensen har så svært ved at koncentrere sig. Så var det, at jeg opdagede sådan hen for enden af briksen, der lå der sådan en brochure, ikke? Hvor der stod det hele. Der lå også sådan en bunke blade, ikke, med nogle billeder af nogle damer, som havde i farve. Nej. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Ikke mens Jørgensen sidder inde. Det kan jeg ikke. Så måtte jeg bare gå ud til sygeplejersken og sige, at det var ikke lige min dag i dag. Men se, der var hun vældig sød og sagde, at det skulle jeg ikke være ked af, fordi samme tider, så lykkes det bedst hjemme hos en selv. Ja tak. Så gav hun mig sådan en lille kolbe, sådan lige om en prop, så det ikke skulle fik, jeg havde. Men da jeg så var på vej ud af døren, så kunne hun alligevel ikke lade være med at råbe efter mig. Ja, der kan jo ikke være en halv liter. Da jeg så sad hjemme hos mig, jeg bor i Brønshøj, så
da jeg så sad hjemme hos mig selv, så og med den der lille kolbe, så jeg brød mig jo ikke, kunne jeg ikke lide, og jeg havde naboerne, de har sådan en tynde væg, kunne ikke lide os, men, og jeg havde jo ikke nogen af de der, i farver, og så jeg havde ikke andet end trikotagesiden i dansk varehus, kan jeg sige. Og så sådan en, så den der lille kolbe, og så man er jo ikke nogen Robin Hood, og så et løfte, så jeg tog mig, jeg kunne godt, så vidste jeg, at nu måtte der ikke gå mere end 30 minutter, før det var hospitalet i hende. Så jeg styrtede ned til busstoppestedet. Bussen, den var lige kørt. Styrtede tilbage igen. Tog Rikards lille røde bil. Det manglede bare. Syvende gang startede den. Rødt lys på Tuborgvej, vejarbejde på Frederiksborgvej og ved med Pigard på Nørrebrogade. 5 minutter før, så var jeg ved hospitalet. Ingen parkeringsplads. Så parkerede jeg en fodgængerovergang og prøvede at forklare betjenten alt det der med Rikard. Det tog lidt tid. Så endelig så kunne jeg styrte ind til sygeplejersken og sige, værsgo, hun tog, da hun styrte ud, og jeg råbte efter hende, der er 30 sekunder tilbage. Så hørte jeg en herrestemme inde bagved, så tit dog stille menneske, det er ikke til at koncentrere, så det var Jørgensen, der sad alle. Så tog jeg hjem til Brøndshøj. Og så ved man jo godt, så gik der de der 9 måneder. Ikke et år. Så gik jeg op til sygeplejersken igen og sagde, jeg ved godt, at det kommer sådan set ikke mig ved mig. Og jeg har gjort min indsats, og det er ikke fordi, jeg vil inviteres med til noget. Så, men jeg må bare have at vide, dreng eller pige. Så sagde hun, det kunne man ikke sådan sige, fordi i 1 milliliter, der var der nok til mere end 100.000 børn. Man har fået familie. Det sætter sit præg. Nu kan jeg ikke gå forbi en barnevogn uden lige at kigge ned, om det er en, jeg kender. Men det er også et stort arbejde. Jeg har ikke mange frie aftener, fordi jeg sidder i forældrenævnet i samtlige vuggestuer i hele Brøndshøj. Men det er jo ikke til at vide, i hvilken og i hvor mange. Men så i går aftes op på Brøndshøj Torv, sådan lige ude, der er sådan en ostforretning, sådan lige udenfor, der så jeg ned i en barnevogn, så sådan en lille, som lignede, som snydt ud af næsen. Så da moren kom ud, så tilbød jeg, at jeg ville godt tage ungen i alle weekenderne. Så kom hendes mand lige bagefter, og det var de vist ikke indstillet på. Og så nu har jeg ikke sovet særlig godt i nat, så her til morgen, der var jeg oppe på hospitalet for sidste gang. Så sagde jeg, nu er der bare én ting. Altså, hvor er det blevet af? Hvor er der bare én ting, jeg vil have at vide? Er det i Brøndshøj? Så fik jeg det at vide. Hospitalet har gennem de senere år haft et nært samarbejde med en privat klinik i Salzburg.